Ja, så er det atter blevet tid for den årlige pensionistudflugt her onsdag den 19. juni. Der er to hold, der har været afsted i mandag og tirsdag, men vi skal med her på turen i dag. Og jeg kan se, der står nogen her, og I venter på jeres bus. Hvad er det, I venter på? På at komme med bussen ud og køre nu. Og hvor er det, I skal hen? Ja, det ved vi jo ikke rigtigt til. Jeg er fra Sund og sådan nogle steder, og til Allerød skal vi spise frokost. Det er, hvad vi har hørt. Er det noget, I har været med på tidligere? Har du været med på? Ja, jeg har været 2 år. Så snart jeg kunne komme det. Det er jo alderen, der bestemmer. Så... Jeg har været i 17. Har du været i 17 år? Jeg har været 17 år. Det er blevet til nogle ture efterhånden. Ja, hvad er det, der er specielt ved de her ture? Specielt, det er da dejligt at være sammen med dem alle sammen herude og komme hinanden lidt ved. Og det gør vi utrolig meget her i Ishøj i hvert fald. Hvad? Så tit, at man bliver budt på sådan billig en tur, for at sige, den næsten er gratis, ikke? Så det må vi jo benytte os af, når vi synes, det er hyggeligt. Men man har utrolig meget tid, når man er pensionist. Er det noget af det primære, man bruger tiden på, det er at komme rundt og se nogle ting, eller hvad? Jo, men når nu er vi pensionist, så har vi overhovedet ikke tid til noget. Og vi er ude fra morgen til aften, gymnastik og svømning og sådan forskellige ting, hvad vi kan finde på. Og så er der lidt bankospil, og det er bare ikke mig. Men altså, så går de andre, så er jeg med til så meget andet. Så i virkeligheden, så er det kun lige over, at der kan blive tid til sådan en tur her? Ja, vi skal sætte kryds i vores kalender. Og bestemmer, hvornår, ikke? Ja. Nu for mit vedkommende kunne det kun blive i dag. Der var 3 dage at vælge imellem, men jeg havde kun tid i dag. Det bliver jo en dejlig tur at køre hen på. Men det er det jo altid været med de ture, vi har været på. Der har det jo været godt alt sammen. Er det noget nyt for dig, den her tur, eller er det noget, du kender noget til? Nej, vi har været med de sidste 3-4 gange, har vi været med de ture her. Og det har altid været gode ture, og det er helt dejligt at være med i det der. Jeg synes, det er rigtig godt. Hvad er det, der får dig til at tage med på sådan en tur som det her? Jeg er 74 år gammel, og jeg har været med de sidste 7 år på kommunens skovture. Det er en hyggelig dag, og vi får noget god mad, og vi får en dejlig køretur. Så jeg møder troligt op. Er der noget specielt ved, at det er kommunen, der arrangerer det? Nå, men det er dejligt at være en kommune, hvor man gør noget for pensionisterne. Det er jo en af de ting, som kommunen har sørget for. Altid at finde nogle gode steder, hvor man kan samles til en god frokost. Få noget godt at spise og lidt at drikke også. I skal afsted lige her om et øjeblik, så det kan være, at vi skal sige tak til jer. God tur. Selv tak. Tusind tak. Tak. Først vil jeg præsentere vores chauffører, som nok de fleste af jer kender. Det er John, og selv hedder jeg Lise, og jeg er jeres guide i dag. Jeg er også sygeplejerske, hvis I skulle få brug for det, hvad jeg bestemt ikke håber, men hvis der er nogen, der bliver lidt dårlige, så skal I bare komme til mig. Jeg kan fortælle jer, at i år der er vi små 650 pensionister, der er meldt til. Og vi er, det er så tredje dag. Det er tredje og sidste dag, vi tager afsted, så i dag bliver det den bedste dag. Ja, nu forlader vi Ishøj. Kører nu her ud af den nye omfartsvej, der er blevet lavet ud til Holbæk Motorvejen. Hvis vi nu fortsatte lige ud her, så ville vi komme op til slottet, men det gør vi altså ikke, fordi dels så ville det tage for lang tid for os i dag, og så er det altså også lidt svært at komme rundt deroppe, fordi det er vejen ender blind. Hvis man fortsætter forbi slottet, så kommer man til Hertadalen. Der findes et lille traktørsted, Schweizerhuset. Det er bygget i 1818. Og foran det her lille traktørsted, der står en mindesten til minde om stavnsbåndets ophævelse i 1788. Og videre igen, hvis man fortsætter ned ad vejen, så ligger Lejre Forsøgscenter. Og her kan man blandt andet smage på mad, som den blev lavet i fortiden, og man kan opleve familier, der bor i jernalderlandsbyer. Og ja, det er sjovt at se det. Der er mange ting at se på. Så kommer vi til Gamle Lejerby, en rigtig smuk gammel landsby. Den bestod oprindeligt af 6 gårde,
hvor de tre så blev flyttet ud, og så byggede man, eller opførte man så husmandshuse og landarbejderhuse, og det er mange af de huse, der står, der står stadigvæk, som vi kan se her. Og det er et dejligt tidspunkt, vi laver de her sommerudflugter. Jeg kan huske fra år til år, at lige omkring på de her dage, så blomstrer valmuerne simpelthen så flot. Vi passerer en del marker her med bare valmuer. Og de er smukke. De står lige allerflottest nu. Ja, Frank Persson, så er vi i gang med den her pensionistudflugt, den årlige sommertur. Hvad er formålet med sådan en tur her? Formålet er jo at give vores ældre pensionister en god oplevelse, som de kan gå og blive inviteret til god tid at glæde sig til, få noget godt at spise, og så komme ud og være sammen med andre. Og så håber vi jo, at man kan få skabt nogle netværk, så man kan holde forbindelse med lige også, når man kommer hjem og blive ved med at være aktiv. Men er det ikke noget, de selv kan gøre, pensionisterne, tage med på ture og sådan nogle ting? Hvor meget er det nødvendigt, at kommunen arrangerer det? Jamen, vi har indtryk af, at der er mange aktive pensionister, der deltager i mange forskellige ting, også med ture med vores pensionistforeninger. Men det er ligesom om, at den her tur, hvor vi kommunen inviterer, den har en særlig interesse. Og det er derfor, bliver vi ved med det. For selvfølgelig er der mange, der kan, men vi har også mulighed for at samle folk op rundt omkring og bringe dem herud. Og det gør altså, at der kommer måske nok noget flere med, end det, hvor man skal møde frem selv på Kærebro eller andre steder og så deltage. Er der en tendens til, at pensionister, de bliver jo friskere og friskere, og de, om nogle år, så bliver de også lidt yngre, og i det hele taget kommer der flere pensionister. Er der en tendens til, at der skal flere aktiviteter til for at holde dem i gang? Ja, der er en tendens, og i den ældreplan, vi fik godkendt af byrådet her sidste efterår, der kører vi jo efter den gode livscirkel, og det er noget med hele tiden at prøve at holde de ældre aktive og skabe netværk for dem, og de har aktiviteter, og på den måde mener vi, at de får mindre brug for hjælp for det, for os i hjemmeplejen blandt andet. Og så kan vi så sætte ressourcerne ind på de virkelig dårlige. Så det er formålet med også at lave de her ture. Det er en del af den gode livscirkel at skabe netværk og gøre folk aktive. Om nogle år vil der jo formodentlig være flere pensionister. Kan det så stadigvæk lade sig gøre at tage afsted, fordi det er jo mange busser, 5 busser i gang? Ja, det satser vi. Vi må så udvide nogle flere dage. Nu kører vi jo med 3 dage, og der kommer vi så op på 5 eller 6 dage til den tid. Og det må vi så finde ud af, hvordan vi får løst, for det selvfølgelig kan det lade sig gøre. Det er kun et spørgsmål om tilrettelæggelse og planlægning. Når I planlægger sådan nogle ture og arrangementer som det her, skiller I så til andre kommuner? Ja, det er formodentlig ikke til Farum i hvert fald, men nej. Altså kunne det være til nogle andre kommuner, som også laver noget lignende? Ja, nu har vi jo været foregangsmænd, kan vi sige, mange år. Vi har lavet de her ture tilbage til 50'erne faktisk. Så vi har været foregangsmænd, men selvfølgelig holder også op med, hvad der sker på andre områder. Men vi kan sige, lige i de her sammenhænger, der er det nok meget, de andre kommuner kopierer også, hvis I skal være lidt stolte. Så er vi kommet til første stop på turen her. Er det hårdt at køre i bus her om sommeren? Nej, det er meget behageligt. Ja. Der er jo godt klima inde i bussen, og vi er jo alle sammen i godt humør, så det er bare, som det skal være. Nu er I får jo en del at vide undervejs. Er det noget, man kan bruge til noget? Ja, det er da interessant at høre om det, ikke? Og jeg synes også, det er pragtfuldt at se alle de smukke omgivelser. Jeg har virkelig nydt turen. Er det anderledes for jer at komme på sådan en tur her end det daglige? Og det er det jo altid, og ikke fordi at vi keder os, fordi vi er jo i fuld sving over i Tranegården altid, og det er næsten fra morgen til aften. Men selvfølgelig er det anderledes, og så lærer vi jo også en hel masse andre mennesker at kende, der bor i kommunen, og der er på samme alder som os, ikke? Måske stifter nogle venskaber, som vi ikke havde i forvejen. Du skal jo også regne med, at når folk har så meget at tage sig til i hverdagen, som at især bestyrelsen og mange også af beboerne er med til at gå i gang med, så har de ikke så meget brug for at gå til læge, og de har ikke så meget brug for hjemmehjælp. Så vi sparer kommunen for en masse penge med alle de initiativer, vi har taget derovre. Og så er det sjovere. Meget sjovere. Altså hvis bare alle pensionister havde det halvt så godt som os, så var der slet ingen problemer med at blive pensionist. Tværtimod. Det er bare lykken. Jeg ved, at det ligger herinde, og efter sigende skulle der altså være noget. Folk kan sige, at der ligger en rød gård. Det er et gammelt færgegård. La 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 la
Velkommen i det grønne. Jeg vil gerne have lov til at ønske jer en rigtig god sommer på byrådets vegne. Jeg håber, I har haft nogle gode timer her allerede. Vi er ikke færdige endnu, men jeg synes, man spiser godt. Og det er også gode lokaliteter, at vi har her. Jeg kan huske i går, der var det simpelthen så varmt, at ingen kunne holde ud at være her. Men det gik jo alligevel, så synes jeg egentlig, det er en ret behagelig temperatur i dag. Heldigvis er det god sommer, og det skal vi glæde os over. Vi skal ikke gøre vrøvl over det. Men når man tænker på de mange udflugter, som også jeg har været med på, og I sikkert også, så må jeg sige, at det er en fornøjelse at stå her igen og sige, at nu er sommeren for døren, og nu begynder det hele snart. Og så har vi vores sommerudflugt inden da. Det er ved sådan nogle arrangementer, som vi heldigvis kan holde i Ishøj Kommune, at jeg synes, det er en rigtig god ting at sige, at det vil vi da altid fortsætte med. Det skal være en fast bestanddel af også imaget i Ishøj Kommune. Ole Bjørstrup, du var i din tale inde på, hvad sådan et arrangement her betyder for kommunens image. Hvordan ser det ud? Nu er det selvfølgelig svært at bedømme det selv, men hvordan har I det med det? Jamen, vi har det rigtig godt med de her arrangementer. Det er jo nogen, som har bygget op gennem mange år i Ishøj Kommune. Både sommerudflugter og så også julefrokost hænger sammen som noget vigtigt i det omsorgsarbejde, vi afsætter penge til. Men man kan vel heller ikke helt undgå sådan at skele lidt til, hvad andre kommuner gør. Og nu, altså for eksempel i en nabokommune hertil, det skal vi selvfølgelig ikke komme så meget ind på. Men hvordan ser det ud med arrangementer i andre kommuner af den her art? Jamen, der er ikke så mange tilbage som rent kommunale arrangementer. Det er jo afskaffet mere og mere. Og det er det, vi ikke rigtig har forstået, fordi det er noget af det bedste. Både for at få en dialog med de ældre medborgere, set fra kommunens synspunkt, fra bystyrets synspunkt, og så også for, at alle kan have en god, rar dag, som sådan en dejlig sommerskovtur er det udtryk for. Så jeg forstår ikke, man afskaffer sådan noget. Her betaler pensionisterne et lille symbolsbeløb for det, og det synes jeg også, man skal gøre. Det er helt klart. Men det er vigtigt, som led i hele det her arbejde, vi har bygget op gennem mange år, og det er vigtigt, at vi siger, jamen det vil vi da gerne bevare, det vil vi da ikke afskaffe, bare for at finde nogle besparelsespenge rundt omkring. Nu har I så også lige vedtaget en ældre handicapplan. Er det her en af de ting, som indgår i det? Ja, det er en del, men selvfølgelig er det ikke den væsentligste del i hele ældre handicapplanen, fordi ældre handicapplanen er jo flere ting. Der er dels det, som synligt foregår for borgerne, det, der bygges, det er det, jeg kalder de synlige resultater, når vi vedtager nogle principper og nogle planer. Men det, der er det usynlige, jeg vil ikke sige, at det er det vigtigste, men og det skal ud og forklares, når vi siger, at nu arbejder vi efter nogle bestemte værdigrundlag, som ligeværdighed, indlevelsesevne, forståelse osv. Så er det vigtigt, at vi får en dialog i gang med de mennesker, der drejer sig om, og kommer ud og møder dem der, hvor de er, hvis vi skal arbejde med værdibaseret ledelse, frem for det hele regelbundet. Tror du, at de ældre her, som du talte til i dag, tror du, at de kan sætte sig ind i, hvad det betyder det her med værdibaseret ledelse og værdier? Altså, de er vel vant til for eksempel et arbejdsliv, hvor der er en form for hierarki, og hvor tingene har kørt traditionelt. Tror du, de kan sætte sig ind i sådan nogle nye strukturer? Jamen, jeg ved ikke, om man behøver at sætte sig ind i nye strukturer, hvis man er højt op i alderen. Det synes jeg ikke engang, man behøver. Vores opgave som byråd er jo at gå ud og forklare borgerne i Ishøj, at vi nu begynder at arbejde på den måde, også inden for ældreområdet. Vi gør det også på andre områder i kommunen. Og så på den måde breder det sig mere og mere. Hvis der er så nogen, der har svært ved at forstå det i starten, det har vi andre også, der beskæftiger os med det, skal jeg lige sige, for det er noget nyt. For det fører til en langt større decentraliseringsproces, at man ligesom lægger nogle rammer ud, og så handles der inden for de rammer, så man ikke behøver at spørge hele tiden. Men så der kan tages initiativer utrolig mange, og det er det, det går ud på. Og det er for eksempel sådan noget med, at hjemmehjælp skal være fleksibel, der skal laves specielle ordninger for hver enkelt person? Ja, for eksempel. Det bliver mere individuelt orienteret, og så bliver det mere det, der nu hedder fleksibilitet i det sprog, at man kan gå ind og vælge lidt,
inden for hjemmehjælpsområdet er et godt eksempel, hvis folk ønsker det lidt anderledes end traditionel hjemmehjælp. Det har vi også sagt, det må man gerne i Ishøj Kommune. Og der er så ikke så mange, der har valgt det endnu. Jeg tror, det også er noget med en tradition, en ny kultur, der ligesom skal skabes. Man ved, hvad det har betydet tidligere, og det ønsker man helst ikke at komme med, men jeg tror, det er sådan noget, der gør sig gældende. Hænger det også lidt sammen med det, du var inde på, at økonomien for kommunerne kommer til at ændre sig, sådan at der også er behov for måske også at lave en fleksibel ordning for nogen? Ja, altså min største frygt i den forstand, frygt er måske forkert et ord, det er økonomien, fordi vi kan godt se, hvordan det strammer til i kommunerne med de udmeldinger, vi har fået fra den nye regering, og også det, der står i den nye aftale mellem Kommunernes Landsforening og regeringen, at det vil føre til nedskæringer på servicesiden på forskellige vis. Der er ganske vist også sagt, at det ikke må ramme de ældre og de gamle i den forstand. Det ved jeg godt, det er sagt, men indtil nu har vi ikke set nogen penge, men vi vil da gøre alt for, at det ikke skal ske på sådan nogle områder. Der må vi se, om vi kan prioritere over en bred front, så det ikke bliver nødvendigt. Vi vil gerne holde det serviceniveau, vi har i dag. Så længe vil jeg elske dig. Lad mig høre. To lys på min bord. Tre forløsende ord. Seks små kys. Tre til hver. Det vil tale. Hvad er det, der skal til med sådan en tur? Altså, er det sådan nogenlunde de ting, der har været her? Jamen, det synes jeg helt afgjort. Man skal også tage hensyn til dem, der er dårligt gået. Man skal ikke rende flere kilometer. Og det er fint, synes jeg, som det går og ser landskaber og sådan noget. Ja. For at genopfriske noget fra dengang, man kører rundt i biltelt. Ja. På Gærshøj, altså, hvor man kørte. Ja, ikke? Det er fint. Rigtig fint, synes jeg. Hvad er det, man får ud af det at tage på sådan arrangement? Ja, altså fælles samvær og... Det er godt, ikke?